og velkommen til. I dag så skal vi spille lidt fodbold. Så bliver det godt. Og så prøv lige at se den dejlige skov. Vi har på Løgstrup Stadion lige nu. Det er simpelthen så fedt. Lille by uden for Løgstrup. Så det bliver fedt. Nå, men vi er klar. Og vi starter med penalty. Okay, nu bytter vi. Nu bytter vi til min tur. Er du klar til at hakke den ind? Nej. Nu er jeg. Et. Og Jonas har haft 2 skud, og Mathias har kun haft 1. Nu er det crossbar challenge. Nu går vi lige til lidt crossbar her. Han får have min bold. Ja, ja. Vi har 3 forsøg, og vi har brugt vores første. Vi prøver at gøre det her så godt som muligt, men ja, vi skulle lige starte. Og vi kommer nok også til at lægge en hel masse op. Måske også noget løbehjul. Måske også lidt alt muligt. Så det bliver simpelthen så godt. Brug tæmning, hva'? Fuck, hvor var det vild tæmning, det der. Super safe af Manuel Neuer. Hvad fuck er det, du er i gang i? Som vi kan se, er Ronaldo lige herhenne. Hvad fuck er der sket? Åh! Det er klart til C. Nå, Niklas, skal du lige vise ud? Ja, så film lige. Jeg skal lige lave crossbar. Jeg skal lave lidt crossbar her. Det er så vores kameramand. Kigger vi godt på mål? Det var tæt på. Af Niklas! Jonas. Kigger vi godt på målet? Crossbar! Så vildt! Ui. Det var simpelthen så fedt, det der. Du rammer af os crossbar, tror jeg. Jeg tror simpelthen, at vi er færdige for i dag.